Har du tændt? Jeg har tændt. Hej med jer. Alle sammen. Jeg er ved at forberede, at jeg måske skal gå til yoga. Jeg ved ikke, hvad den her hedder. Tidligere i dag, der lavede jeg denne her. Den blev enige om, den hed, jeg skal tease. Nå, nu skal jeg nok opføre mig ordentligt. Der kom en flue, den skal vi også nok få glæde af. Den her, den er også klar. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Velkommen til præsentationen af Fibermood Special No. 2, eller også nummer 24 i rækken. Det er det her, det drejer sig om i aften, og det er den, vi skal gå igennem, og så skal vi se alle de herlige metervarer, som er brugt i Fibermood No. 2. For lige at få alle med, og jeg er spændt på, hvor I er henne, om I måske er på camping, Gudenåen, på Sicilien, eller sidder derhjemme og har set måske Tour de France eller et eller andet andet, eller også er symaskinen lige blevet slukket, fordi nu skal vi lige have de sidste nyheder om, hvad der sker inden for sy-mønstreverdenen. Men alle de informationer må I jo gerne give os, samt også de der tekniske specialiteter, om I kan høre mig, om I kan se mig. Og jeg har Lone siddende bag ved kameraet, og hun er allerede op og slås med fluen. Det er meget absurd. Ja. Her i huset, når der kommer en flue, så kalder vi den for Ole. Så det hører I nok i løbet af aftenen, at Ole han driller. Men jeg håber, I er klar, og I har lyst til at følge med i, hvad der sker. Vi skal igennem en hel del forskelligt. Jeg synes, Fibermood er blevet endnu bedre til at have en stil og en rød tråd igennem deres design. Der er nogle print, der går igennem på forskellige kvaliteter. Og der er nogle farvetoner selvfølgelig, der går igen. Alt i alt kan jeg sige, at kvaliteterne er spændende og gode. Og designet, det igen prikker os i forskellige retninger. Må jeg lige have lov til at bryde ind? Ja. Jeg har fået lidt forskellige tilbagemeldinger på god lyd, dårlig lyd. Jeg har fået flest på god lyd, så til de af jer, der har dårlig lyd, prøv lige at logge ud, find en anden side og kom tilbage til os igen og se, om ikke det hjælper. Og behøver jeg gentage? Det håber jeg ikke. Nej, men det kan vi også lige prøve at få en tilbagemelding. Ja, jeg håber, at Lone går lige så tydeligt igennem, som jeg gør. Men altså, jeg der lige piver over lyden, i og med, at der er nogen, der siger god lyd, så ligger udfordringen hos jer. Så enten er jeres iPad eller telefon ikke skruet helt op i lyd, eller eventuelt lige log af og log på igen. Det kan måske hjælpe. Jeg skal prøve at tale så tydeligt som muligt, og ellers kommer der også en masse skrift. Lone fylder på, når jeg viser nogle ting, så kommer der links. Og vi har lagt alle stofferne på vores webside under metervarer, under Fibermood. Der ligger alle de nye stoffer med billeder af modellerne. De er her også inde i butikken, så I skal bare komme og besøge os også. Jeg synes, vi skal hoppe ud i det og starte. Og der sidder sådan en flot forsidemodel, og det er faktisk det, vi skal slutte af med. Så her på første side, der kommer vi i gang med koral, eller coral, og jeg er jo jyde, så vi siger koral. Det er en flot, lang sommerkjole med en meget dyb udskæring i ryggen. Den har en rynkeeffekt, som er rynket rundt i rygudskæringen. Og den er rynket til en belægning. Her er den også lavet med en bindebånd i ryggen. Og min tanke var med det samme, at man kunne også sætte en flot blonde ind over ryggen. Det synes jeg kunne være en rigtig fin effekt for i hvert fald mig, som ikke vil have så dyb ryg. Så et spændende stykke stof der ind over ryggen kunne også være en fin mulighed. Det stof, som den er lavet i koralen, den første fine orange er i denne her skønne farve. En blød faldende kvalitet. Og vi har en modal og en
polyester, 17% polyesteri. Det er den her lidt slebende udgave, som har den der lidt suede touch, eller kubro touch. Flot, smuk farver, og falder flot i sådan en kjole. Men i en helt anden grøft, og det var den med spindebåndet hen over ryggen, den også lavet i denne her hør. Her har vi en hør med viskose, så igen også et tung fald, men i en helt klassisk ufarvet hør, så med den fine hørstruktur i. Så igen en helt anden type kjole. Her, ej, jeg får lige en idé. Prøv lige at tænke at lave den der hørkjole, og så lave noget hæklet og sætte ind på bagstykket. Det kunne også være fint. Må jeg ikke lige prøve at se? Er jeg ikke tændt? Du er faktisk overhovedet ikke tændt. Der er nogen, der siger, at jeg skal putte en krone i. Vi prøver lige at tænde igen. Jeg vil godt afsløre, at vi er kommet lidt hårdt i gang. For jeg ved ikke, om der er andre end jer, eller super, eller andre end os, der har haft opdateringer på Facebook. Det fik vi lige 10 minutter i 6, og så kunne vi ikke få lov at logge ind. Så vi har lidt sved på panden over at få det til at virke. Og nu blinker min mikrofon. Nej. Nej? Du får lige min. Det er mere vigtigt, at vi kan høre dig. Min den lyser grøn. Okay, godt. Ja. Og det skratter måske også en masse, når jeg piller ved denne her mikrofon. Ja, vi prøver, om ikke det hjælper. Godt. Det, jeg lige skal vise jer her med koral, denne her, hvor hun har jeansjakken over, der ser den ensfarvet ud i denne her sarte, fersken peachfarvet. Men den er faktisk mønstret. Og jeg håber, I nu kan se mønstret her, fordi det havde jeg ikke opdaget, da jeg så billedet i bladet. Det er en vøjle. Vøjle er jo en... det er nok også jysk. Det hedder noget helt andet på fransk i hvert fald. Vøjle er sådan en helt tynd vævet bomuld. Helt fin, fin vævet bomuld. Og kan I fornemme mønstret, Lone? Ja. Der er et grafisk print. Altså den sarte laksefarve, og så er det en svag lyseblå, der er i de her fine streger. Og det giver altså bare et flot udseende. Og netop når man så ser den lidt fra afstand, så er det ligesom om det bare chancerer i stoffet. Men i en let, tynd vøjlebomuld. Er det bedre med lyden? Hjalp det, jeg trykkede på knappen? Det håber jeg. Så hopper vi videre til næste model, og det er Augusta. Vi har lige et nærbillede af Augustas krave og et rynket bærestykke. Og Augusta er faktisk en model, som for flere numre siden var til børn. Og da den børnemodel var i, havde vi så mange, der siger, ej, den der, kan vi, den vil jeg gerne sy. Den er altså kun op til 12 år, den er ikke voksen. Nu har de lavet den til voksne, og det er denne her skjortekjole, eller også bare brugt som skjorte. Den har et bærestykke, der løber ud over skulderen, og så rynket både for og bag, og så med fin skjortekrave og knapper ned foran. Og selvfølgelig lommer. Når vi snakker fibermood og kjoler, så er der ofte lommer. Det, den er syet op i, det er igen her en let bomuld. Vi snakker igen den her vøjletype. Og i et fræk leopardprint. Bunden er helt sart ferskenfarve. Var altså lige på kanten til at være råhvid, men lige med en snært fersken. Og så er der sorte leopardprikker, men der er også nogle få lyseblå elementer. Det går igen med det der sarte lyseblå herindover. Kan man sige, at den er vildt smart? Det synes jeg, den er. Og hvordan går det med lyden? Jeg har fået en tilkendegivelse på, at den stadig er god. Det er godt. Og så det er det, så det går vi ud fra. Ja. Så er Augusta også lavet i denne her. Og det er en af de her poplinger, som vi kalder for stone pop. Altså det er sådan en, kan I fornemme lyden her? Den skralder en lille bitte smule. Og den er sådan lidt windbreaker-agtig. Men det er altså en bomuld. Er vi ren? Vi er 100% i ren bomuld. Og det giver den der sprøde overflade.
Så den er lidt mere fyldig end en popling, og har sådan en lidt slebet overflade, og det er simpelthen fordi den er stonewashed. Farven her er virkelig det, vi kalder for babyblå. Skøn lyseblå farve. Og det var Augusta. Og husk nu at stille spørgsmål undervejs, hvis I har nogle spørgsmål til modellerne. I special nummer 2 er der en hel del tilbehør. For eksempel en stor rummelig taske, og det er en taske med for og lomme indvendig. Og der er også en super smart kasket, helt klassisk kasket. Og så er der faktisk også en hel del til børn. Her har vi nogle super fine kjoler. Det er Sunny, hvor vi har flæsekjoler, og der er knapper ned i ryggen. Der er en slis ned i ryggen med knapper. Og børnemønstrene går typisk fra 2 til 12 år. Og det tror jeg generelt, de gør i alle modellerne her i. Vi tjekker lige. Det mener jeg. Ja, 2 til 12 år er modellerne. Og her kan I lige se stregtegningen af Sunny. Der er den der lille knap liste op i ryggen. Og der har vi Fibermousse syet den op i den samme kvalitet. Den fine lyseblå, vi lige havde fat i her. Den er også rigtig fin til de der struttende flæser. Og så er den også lavet i en hyggelig blød triple gauze. Og triple gauze er jo altså dobbelt gauze, men med et ekstra lag. Så der er 3 lag tynd gaze, der giver den her krabbede effekt. Og giver et helt andet blødt udtryk til kjolen. Her er farven kaldt for camel. Altså jeg vil sige, det er sådan en lerfarve. Der er spørgsmål til, om den her Sunny den har været til voksne på et tidspunkt. Der er en, der spørger, om Sunny har været til voksne. Jeg kan huske en top, der lignede med de her store flæseærmer, så det er godt husket. Måske kan du finde den derhen? Den er hængt på hjørnet ved trappen. Måske er den kommet... Nå, men det er rigtigt. Der var en voksen model med flæserne. Det var ikke sidste sommer, jeg tror det var forrige sommer, lavede de sådan en hvid, lidt køkkenterns, eller viskestyksagtig bomuld. Og den ligner nemlig Sunny til en voksen model. Så det er godt husket. Men jeg vil lige beskrive farven. Den er sådan lidt murstenslæragtig farven her. Den hedder Camel fra Fibermoods side. Den er lidt mere lærpottefarvet. Jeg har den her. Du har fundet den? Ja. Den model, der bliver efterlyst, som måske er den samme i voksen, det er i hvert fald den her, der minder rigtig meget om. Også med slis i nakken. Kan vi se her? Den står her. Fibermute nummer 15. Så hvis I er heldige at have Fibermute nummer 15, så har I den altså også til voksne. Og den hedder Belle. Det var godt husket. Jeg skal lige sige, vi laver jo det stunt, som vi plejer, når vi laver de her live-præsentationer. Får I lyst til at købe til nogle af modellerne for Fibermute-bladene inden på søndag? Klokken 23.59, inden vi skifter til mandag, så lægger vi en rulle tråd ved til jeres projekt. Og det er trådet fra enten Mettler eller Gyttermand, vi lægger ved, som passer farven. Det I skal gøre, det er, at I skal huske at skrive i notatfeltet, hvilken model det er, I har lyst til at sy for Fibermute, og hvilket stykke stof I skal sy det i, som I har puttet i kurv. Så finder vi en rulle tråd, der matcher til. Nå, det var de første dejlige tøser. Så kommer Nika. Og Nika er en flæsekjole med en lidt speciel top. Den har 2 etager, en lidt hoftestyks kort flæse og så en lang flæse, så der ikke er sådan over meget vide i hele kjolen.
Og så har den, det kan I næsten bedst se her, altså en fasonsyg top med indsnit, som sidder pænt og glat, så ikke noget, der rynker og fylder i overdelen. Det, der også er interessant ved Nika, det er den sidesøm, den har. Det er ligesom en slå-om-effekt, der er under armen. Så en sjov effekt på kjolen. Og gå ved, om man bare hopper i den. Det tjekker vi lige. Eller om der er lynlås i, det er jeg lidt i tvivl om. Det kan vi se på side 82. Jeg håber, jer, der har forudbestilt bladene og skulle sidde og bladre i dem her i aften, at I er kommet frem til jer til tiden. Der sidder simpelthen en lynlås ned midt bag i ryggen på Nika. Og igen er denne her lækre, sprøde kvalitet i den flotte babyblå farve brugt. Og så er den også lavet i denne her hørblanding. Og det er igen en kvalitet, som har gået igennem de sidste par blade. Og det er en blanding af bomuld og hør. Og det er den, hvor vi kalder den, har sådan lidt jordskælsagtig jacquardvævet mønster. Så den har en flot struktur. Og farven her er sådan blød koralfarvet. Hej Ole, din bandit. Så en flot hørkjole, men også flot i det sprøde formål. Det var Nika. Så er jeg simpelthen lige nødt til at vise jer noget nyt gear. Og det er denne her trådholder. Det er en 40 tråds holder. Det vil sige, at den kan holde 40 ruller sytråd. Og den er meget simpelt bygget op som en lille trappe og med pindene, og I kan have 200 meter ruller eller 1000 meter ruller på. Den har faktisk også skruehuller, så hvis man vil, så kan den komme op og hænge på væggen. Men giver et fint overblik over ens farver. Det er nemt og hurtigt at se, fordi de ligesom er trip-trap-træsko spacerer deroppe ad trappen. Lone lægger lige link ind til den, men det var noget i hvert fald af det nye gear, vi har fået herinde for det sidste. Så kommer der nogle fine shorts, og de hedder Dahlia. Det er en shorts, jeg kommer til at tænke på 90'erne igen, med de her dybe læg, indsnit bagpå, almindelig høj talje. Og her er der så et bredt opslag, som er klippet løst og så syet på. Så det er altså virkelig ligesom en bred manchet, man syr på og bøjer op. Dahlia er igen syet i denne her populære bomuld, som vi har set så mange gange nu. Eller også i, hvad var det sidste? Den grønne stone wash. Ja, det er denne her. Også en stone wash kvalitet i en smuk, sådan blød mosgrøn farve. Shortsene er forholdsvis korte. Kan I fornemme den her i den grønne? Og her. Og da jeg så dem, så tænkte jeg, det der med knæer og mig og helt korte shorts, det skal i hvert fald kun være på en strand langt væk hjemmefra, at jeg skal have det på. Så det er faktisk dem, jeg har lavet her. Og så har jeg lavet dem i det her tilfælde 16 cm længere i mønstret og undladt opslagene. Så jeg har simpelthen kørt benet lige ned. I det her tilfælde var det 16 cm. Og så har den der masse vide, som gør, at det næsten kommer til at ligne en buksenederdel. Skrålommer og indsnit bagpå. Og så de her store, hvor var lægene? Her. Store, dybe læg. Og i det stof, jeg har valgt her, det er faktisk også et fibermul fra i den, der hedder Viva Blue. Det er sådan en lidt kubroagtig kvalitet. Med sådan lidt meget tung fald, og så i den her pragtfulde, skønne, kobberblå farve. Der bliver spurgt, om der er gylp i de shorts. Jeg har gylpet i de her shorts. Det har jeg. Jeg har gylpet. Så den er syet med gylp her og med fast linning i shortsene.
Og det var sådan, at nu har vi lige varmet op og skulle afsted, og så spørger jeg lige min mand, inden jeg går ud af døren. I kender nok det der, man spørger, hvordan ser jeg ud? Og så forventer man jo bare at få et positivt svar. Og så siger han, du har godt nok nogle hvide ben. Ja, så sådan her ser man ud, når man har arbejdet det meste af juli måned, som hvor der var solskin, så har man hvide ben. Det har jeg stort set altid, fordi jeg får ingen farve. Og så er det, man tænker, skal man spørge, eller skal man ikke spørge? Men dejligt, og tak Kim for et ærligt svar, fordi det vil vi have. Og det ved I også, hvis I kommer ind og handler med os herinde i Stof & Sy, så får I altså også et ærligt svar, når I står og holder op og siger, skal det være den eller den. Der bliver ikke lagt skjul på noget. Vi siger det sådan, som vi føler, og sådan, som det vi ser. Så jeg fik et ærligt svar. Så det her, det er de hvide ben i de blå shorts. Og så siger Lone... Jeg går ud fra, at det er opvilling til spørgsmålet om gylp, fordi på samme person, det er, om den kan undlades. Gylpen kan undlades. Om gylpen kan undlades. Man kan jo godt se, det er en usynlig lynlås, enten midt bag eller i siden. Men det er jo... Ja, så skal man lave den med elastik, og så undlade lægget. Det kunne man også. Altså, lad være med at lægge lægget. Og så sy en linning, hvor man trækker en elastik ind i, hvis man vil ikke have lynlåsen i. Det kunne man faktisk godt, for der er jo meget hvide i shortsen, når lægget er foldet ud. Det er virkelig et læg på 5-6 cm, man folder. Så det tror jeg godt, man kunne. Enten en usynlig lynlås, eller også uden læg og så med elastik. Og det er jo de gode ved de her mønstre. De kan modelleres frem og tilbage. Og der vil jeg jo så lige sige, at vi har jo lige lavet en... Nu kommer jeg måske lidt i forkøbet. Vi har jo lige lavet en video med... hvad hedder det? Linning med, om ikke elastik, så i hvert fald med snor i. Nå, og vi har vores gamle buksevideo med løbegang. Lone hedder hun. Hun hedder ikke løbegang. Lone siger lige omkring vores videoer. For det første har vi en video om amatør lynlås og gylp. Den er meget populær, fordi jeg gør det på en anden måde, end alle mulige andre skriver. Og så har vi lige lavet en video om, hvordan man laver sådan en linning med snor i og elastik bagi. Så der er flere forskellige inspirationsvideoer til, hvordan man kan komme omkring linningen. Og så skal du ikke forsvinde fra de bukser endnu, fordi det næste spørgsmål det er, om man kan forlænge dem til bukser. Sagtens. God idé. Det er nemlig rigtigt. De kan sagtens forlænges til en flot, nu siger jeg selskabsbuk, fordi det forbinder jeg altid med de der vige ben. Jeg tror, jeg kan mærke, at mine ord de snubler ind i min mund. Skål, piger og drenge. Men det er da en super flot buks at lave til en lang buks. Og i og med sømmene er så lige som de er, altså så er det ikke så svært at forlænge sådan en. Start med jeres og fold mønstret, så I har sidesøm på inderbensøm, og fold mønstret og lave en skarp kant. Den skarp kant, den tager man og lægger linealen på og forlænger først, og så måler man ud fra den hele vejen ned, så man får benet lige ned. Det er jo lige et lille konstruktionskursus, I fik. Men god idé at lave den til en lang buks. Ja, vi hopper videre til Kira. Igen er det til pigerne eller børnene her. To piger er vist her i en skjorte. Og nu vil jeg komme jer i forkøbet, fordi jeg tror altså også, den her har været i en af de allerførste, vi i hvert fald fik, 11'eren eller 12'eren. Der er den her til voksne. Og ja, det er herligt, at tingene bliver brugt til store og små. Kira har bærestyk og knapper foran, skjortekrave og så rynker på ryggen. Og så er det sådan et blødt ærme, der lige er rullet rundt og smøjet op. Enten lavet i den bløde udgave i triple gås, og den er her i en dejlig peach-fersken farve. Det er den bløde udgave, og det er her, jeg lige er nødt til at vise jer de her knapper. Vi har fået lavet knapper, vi har designet. Jeg er heldig at kende nogle portugiser, der har en knapfabrik, og de kan lave de her knapper, lige som vi ønsker dem. Og i Køln var jeg også og havde møde med dem, og der var jeg overdænget inde i mit hoved af blomster. Så vi skulle simpelthen have knapper med blomster. Holder jeg dem rigtigt, Lone? Ja. Så de her knapper er nogle, vi har fået lavet, og de er kun her hos os, indtil videre i hvert fald.
Og det er lavet på en perlemors bund med hals på bagsiden. Og så ligger de her små blomster og svømmer rundt i sådan en lille gelé. Og jeg kan simpelthen lige se sådan en fin, enkel skjorte, som det her vil jo blive i det ensfarvede stykke stof. Og så med de her smukke knapper. Og hvis man nu vælger en farve, der passer, så er det flot. Men man kan jo også bare tage en af hver. Så de er så flotte. Det er smykker. De er halvpeberede. Men tænk dem som smykker. Og husk, knapper kan genbruges og klippes af og bruges igen og igen. Så er Kira også lavet i det her flotte grafiske print. Her er vi i en klassisk popling. Så det er den sprøde bomuld. En lidt dyb, mættet bundfarve med de her lidt lysere og rødlige toner på. Fin og grafisk print til Kira. Og så er de her faces. Jeg tænker lidt helleristninger. Hedder de ikke det? Er der nogen af jer, der har været i Norge? Eller var det Sverige? Sverige. Og se helleristninger. Det er de her, der er malet ind i stenene rundt omkring. Oldgamle malerier. Og det ligner lidt denne her stilistiske fremtoning her med den meget enkle streg. Og det her design går altså igennem i flere af, af de stoffer, vi skal se i aften. Her er vi igen på popling-typen. Lys fersken i bunden, og så med en dyb rød på. Den er virkelig flot. Det var Kira, og igen 2-12 år. Så kommer der nogle seje kutter her. Og det er pakker. Det er en buks med elastik i taljen og lidt lommedetaljer. Jeg tror lige, jeg finder tegningen til jer. Der er hvor har vi pakker? Der, side 88. Den kommer her. Det er lidt nemmere at se detaljen. Med baglommer, med tommelstok, strop og skrålommer foran, og så elastik i taljen. Så nogle gode detaljer på de her shorts. De er også 3/4 lange i længden, men de er også nemme at forlænge til en lang buks. Enten lavet i den gode, kraftige cowboy i ren bomuld. Det er en cowboy uden stræk. Og den har en ounce på 12, og det er jo ret højt for en cowboy. Det betyder, at det er en kraftig cowboy. Den er også flot i høren. Den var her. Den har jeg fået gravet ind. Det er den anden mulighed, de har vist det i. Det er den her helt klassiske hør. Så de kan tage sig ud på mange måder. Jeg kunne også se dem i en super fin mælkedrengestrib. Selvfølgelig mælkedrengestrib. Jeg elsker jo mælkedrengestrib. Det var pakker til drengene, også 2-12 år. Så kommer der en pigekjole, der hedder Daisy. Og det er med et flot ballonærm, rynket i halsen og bundet med en lille snor foran. Og Daisy er lavet i også noget, igen lidt sprødt. Og alle de her sprøde, det passer altså godt til de rynker. Vi får sådan lidt ballon-effekt i ærmerne. Her er det den her dejlige mosgrønne Stone Pop. Og den er også lavet i, igen går leopardtrykket. Igen her på en saftig grøn vøjle med sort pletter og så en lidt sart mosgrøn plet også. Og den har vi altså set tidligere, og jeg synes, det er fint med den der røde tråd igennem printene, der går igen. Så kommer Ray. Og Ray er til drenge og piger. En meget enkel t-shirt med en lille knaplukning på skulderen.
Det er et flagermuseum, så det vil sige, at den er klippet ud i et. Og her kunne jeg jo godt fristes til at sige, at man kunne være med til at sy selv. Hvor har vi Ray? Det passer ikke, hvad jeg siger med flagermuseum. Det er et påsygt ærme. Synes godt nok, du er møg stille, Lone. Ja, ja. Du er meget koncentreret. Ja, ja, virkelig. Holder I hende beskæftiget, det er godt. Lidt beskæftiget, ja. Det er bare Ray. Tæt. En bred t-shirt med et lille påsat ærme. Men det kunne godt være en idé som en model, som man den kunne starte med at sy. Og det er altså både til drenge og piger. Og Ray er lavet i igen mega saftig grøn. Her kommer en af de her viskoser. Hvis I har prøvet viskoserne fra Fibermood-bladene tidligere, så kender I det dejlige fald og nærmest ikke krøllende udgave. Saftig grøn med sorte bliser. Og så er der en speciel kvalitet her. Det er en, vi kalder det scuba-agtigt. Jeg kalder det scuba-agtigt, når det er sådan lidt svampet at røre ved. Den her er meget glat i overfladen, det vil sige, at det er en jersey. Den er ens på for- og bagside. Meget elastisk. Og har sådan en kølig glat overflade. Og så kommer de her faces ind igen, altså det samme lidt stilistiske print. Bundfarven er sart råhvid, og så med en mosgrøn streg på. Så den er lavet altså både i et elastisk materiale og et fast materiale. Og så kommer vi til Marisol. Og her har vi endnu en bluse. Hvor det her flagermuset kom ind, det tror jeg. Ja, her har vi flagermusærmet. Og med et lille rynket elastik nede i bunden af ærmet. Den er lavet i denne her dejlige grønne. Lidt stribet kvalitet. Der er noget hør. 50% hør og 50% viskose. Og en anelse transparenthed, dog ikke så I kan se mig. Men striberne fremtræder sådan lidt transparente. Uden at overhovedet at være helt gennemsigtige. Og så er den lavet i denne her mosgrønne farve med de råhvide streger. Og det print har vi altså også set tidligere. Det var en af de første laksefarver med lysblå. Der er det igen det samme print. Ecovera viskose, altså den fine, dejlige viskose. Og så kommer der en vøjle, hvor vi hopper tilbage i det lille ferskenfarvede, peachfarvede, og med de her mosgrønne pletter på. Vøjlen igen, helt tynd og let bomuld. Husk, hvis I nye brugere af Fibermood, så har vi en video, hvor vi gennemgår, hvordan man finder mønsterarket, hvordan man finder størrelserne, og hvordan man ser, hvor meget sømmerum osv. Pearl, det er også til børn. Det er en buksedragt, en meget bred buksedragt, og med stropper på skuldrene. Det er igen også en begynder sy ting, men sagtens skulle være med til at sy her. Pearl er syet i sådan en frisk strip, en popling, hvid bund og med lyseblå, lysegrønne og lidt lette pink striber. Sommerlig udtryk. Og så er den lavet i triple gauze i denne her intense flamingofarve. Hvad er det nu, de kalder den? De kalder den bare pink, men den har simpelthen den der koral pink flamingo farve. Så har vi kaldt den der flamingo. Ja, flamingo. Ja. Og det er triple gauze. Så dejligt blødt at have på i de her brede bukser. Fin buksedragt. Så kommer der en kjole, og det er blossom.
Og Blossom har V-udskæring, og så har den et rynket ærme og bærestykke og rynker ned efter. Og så er ærmerne ligesom holdt ind, så de ligesom danner en flæs forneden af ærmet. Blossom er syet op i den samme flamingofarve. Triple gauze. Eller en helt anden stil. I denne her viskose, hvor vi igen får de her faces. Nu er den råhvid og med sorte linjer, giver et meget kraftfuldt udtryk i viskosen her. Så kommer vi til Ocean. Og Ocean er en lille top med V-udskæring på ryggen, knapper ned i ryggen, bærestyk og et læg foran. Ærmet tilter lige ud over skulderen, der er ikke noget påsyet ærme. Og den er syet her i printen her med linjerne på. En viskose her med sort med hvid print i de grafiske linjer. Og den er syet op i den her, som er sådan en wannabe bækker bølge. Altså en vævning, som gør, at det lige krabber en lille smule lidt eller bækker bølge. I en flot mosgrøn farve. Og også i en super frisk appelsin. Farvet. Den er simpelthen appelsin-orange, næsten så den nærmer sig selvlysende, men ikke helt, men frisk flot farve i den her let krabbede, lidt eller bækker bølge. Og hov, ja, det er jo den, jeg har på. Det er rigtigt. Det er faktisk den, jeg har syet på op her, Ocean. Så der kan I se det brede læg, der ligger her ved bærestykket. Og V-udskæringen, der går ned i ryggen. Og den er i to længder. Jeg har lavet den korte længde. Og jeg valgte så også at lave slis her i siden. Lige undlade at sy de nederste 10 cm. Og bare folde sømmen ind til siden. Og rar at have på. Og så har jeg jo de her knapper i ryggen, som der har været lidt diskussion om de skulle være den samme, eller det skulle være forskellige. Jeg kunne ikke lade være med at bruge de her smukke diamantknapper. Det er selvfølgelig diamant i anførselstegn, selvom prisen viser, at de er deroppe af. De er så fine og så smukke i farverne. Og jeg valgte altså 4 forskellige farver at sætte på her. Og man kan altså bare gøre så meget med knapper. Og det kan godt være, at du ikke skal til at sy noget med knapper. Det kan være, at du hader at lave knaphuller. Men så gå ind i skabet og kig på noget af det tøj, du har hængende. En skjort, som måske er lige lidt kedelig. Så skal der bare nye knapper i. Det er til at have med at gøre. Der er simpelthen et hav af smukke, flotte knapper. I hvert fald hos os. Og hvis vi skal tilgodese de små, så er der for eksempel en helt zoologisk have i træknapper her. Det er igen vores portugisiske venner, der er eminente til at få lavet de her flotte træknapper. Det stof, jeg har lavet Ocean i, det er en af vores lækre silker, som kommer ned fra Italien. Denne her pragtfulde blå print. Jeg ser sådan lidt afghaner tørklæde, og der er lidt ikatvævning ind i det her print. Og ligner meget noget af det, Lala Berlin syr i. Det er, vi kalder den for Venedig Seta. Det er en af vores italienske silker. Den er satinvævet, det vil sige, at den er glat i overfladen. Og ja, meget blødt faldende og en let udgave. Og så siger man, er det ikke noget forfærdeligt noget at sy i? For det første, så sørger man for, at når man lægger mønstret på, så er det trådlige, så man skal have revet stoffet over, så stoffet ligger fuldstændig trådlige, når man klipper. Hvis det suser rundt på dit bord, så tag og find en gammel du eller et gammelt lagen og læg på først, og så lægger I stoffet ovenpå. På den måde, så suser stoffet ikke rundt.
det skal være sådan, at hvis I kommer til at klippe ned i det lag, der ligger nedenunder, så skal I ikke blive ked af det. Så derfor siger jeg en gammel du eller en gammel lag. Når man har klippet ordentligt og holdt trådretningen, så er det altså meget taknemmeligt at sy i. Man kan godt mærke forskel på vævninger og det hele i silke. Det her, det smyser rundt. Altså, det var meget nemt at lave kanter og vende skråbånd rundt. Og jeg brugte denne her vøjle. Det er den her helt tynde bomuld. Den har jeg foret med, og foret, det er selvfølgelig ikke fuldforet, men belægningerne er lavet i denne her tynde bomuld. I stedet for, at jeg skulle have dobbelt silke. Jeg har det også sådan lidt med, den er lige en anelse transparent på de hvide felter. Og så kan man ligesom se mønstret igennem. Så synes jeg, det er flot, at man har en hvid, hvilket vi kan fornemme, det har en hvid kant herinde bagved. Og husk, vi har gode videoer på, hvordan man syr belægninger på med stay stitch og det hele, så det er til at styre. Jeg har lige et spørgsmål, 2 sekunder. Ja. Så tager jeg lige en skål imens. Ja, det er godt. Der blev spurgt til, om man kunne undlade knapperne i den bluse, du har på, og så trække den over hovedet, om halsudskæringen er stor nok til det. Ja, godt spørgsmål, om man kan undlade knapperne i ryggen. Man vil sagtens kunne for eksempel lægge den til fold. Så skal man lige ind og se, hvor er midt bag. Og midt bag ligger jo midt i knapkanten. Så man folder derind til, og så kan I lægge bagstykket til fold. Så man får V-udskæringen ned i ryggen, men ikke overfald til knapper. Så det kan man sagtens. Jeg kunne også godt lige prøve at træde 2 sekunder ud til siden, og så prøve at vende den om. Fordi det er jeg spekulerer, så kan I jo lige være min dommer, og man eventuelt kunne bruge den ved at vende den om. Skal du lige lægge din mikrofon, inden du begynder at vende? Nå ja, vi tager lige mikrofonen af, så de ikke hører, at jeg skifter rundt. Synger du en sang imens, Lone? Det gør jeg ikke. Det vil simpelthen være synd. Okay. Så mister vi alle. Og nu skal I altså lige være ærlige og hjælpe mig, fordi nu er det jer, der er mit spejl. Nu er det jo ikke Kim, jeg spørger, om jeg ser ordentligt ud. Nu er det jer. Men nu har jeg altså vendt blusen om. Måske at den er lige til den nedringe side til mine attributter. I hvert fald når jeg selv kigger ned, så kan jeg kigge helt ned. Men sådan her ser den ud, hvis vi vender den om. Og så er der så et læg på ryggen. Ja. Der er syn for sagen. Sådan er det. Og I er smagsdommer. Jeg vender lige rundt igen. Du får thumbs up. Okay. Det var godt. Men måske også lige lidt nedringen. Ja, det vil jeg også selv føle. At der var... Så er vi vist på sporet igen. Sådan. Ja, det var Ocean. Men husk det med de her mønstre. De kan altså endevendes og drejes og malkes og gøres ved, så man simpelthen kan få noget forskelligt ud af dem. Og det er jo det, der er så sjovt at følge. Så hvis I for eksempel på Facebook skriver Fibermood Ocean, altså hashtag Fibermood Ocean, så kommer der en masse billeder frem af folk, der har syet denne her model i alle mulige afskygninger. Og jeg synes, det er vildt inspirerende. Man ser alle mulige farver og print, man ser alle mulige farver i hud, og man ser alle mulige størrelser på, hvordan vi er. Og det er herligt inspirerende. Så følg med på den måde, Fibermood og modelnavnet, så er der masser af inspiration. Så kommer vi til dyne, eller dyne, siger jeg jo, fordi der er et dejligt dansk band, der hedder dyne, eller dune. Og det er en... I skal se stregtegningen om lidt, for jeg stod og undrede mig, da jeg først så stregtegningen, og tænkte, hvad pokker det her for en beklædningsdel? Jeg troede, det var et par bukser. Ja, det troede jeg også. Det her er en bluse, der går ned om skulderen med elastik, og så med et flot trompetærme, og der er også elastik nede i bunden af toppen. Så en fin, sådan lidt selskabsagtig top med de her vige ærmer, og I skal simpelthen lige have lov at se det. Her billede, hvor jeg tænkte, er det shorts, eller hvad er det? Nu skal jeg se, om jeg kan få pejlet ind. Det er denne her, I skal kigge på. Er jeg på sporet, Lone? Lidt ned. Ja. Der. Så lige ovenover Lenes finger. Ja, over min finger, der kan I se tegninger. Det første, jeg ser, det er tegninger. Så
tænke, hvad filen er det? Hvor skal man tage den på hen? Men det er altså den her dyne, som er en fin bluse med festlige ærmer. Og den er syet i... Den står nede på gulvet. Ja. Ej, til den anden side. Det var den her flotte, lidt slæbende. Det er den her lidt kubroagtige kvalitet, som vi også har set i nogle af de tidligere modeller. Og så også i den her bækkerbølgeagtige kvalitet. Denne her. Så selvfølgelig skal det være noget stof, der falder godt, fordi der er meget sving i det ærme der. Og prøv lige at se den der hæklede taske. Den er også mega flot. Så er der en del tilbehør her. Der er mobiltasker, og der er bæltetasker. Så nogle fine tilbehørsprojekt ting er der med i bladet. Bæltetasken er en af dem, vi også får sygt op. Jeg nåede det ikke nu. Vi kunne forestille os at lave det i det her lidt kraftige skin til mobiltaskerne. Det er det her, der hedder Veteran Nappa. Og det er altså faktisk sådan en møbelnappa, som har en flot patina. Det ligner rigtig skin. Vi har den i hvid og sort, og den her konjakfarvet. Og det er slet ikke så svært at sy i det her. Eller man kunne jo også være mega fræk og så sy det i rigtig skin. Vi har stadigvæk lækre, vanvittige, skøre, ægte læderrester. Men der skal jeg altså en tur forbi også i Skanderborg for at se dem. Vi kan ikke lægge dem online. De er simpelthen for individuelle. Men wow, en farve her. Er det ikke lige ved, I skal tørre øjnene? Og så kunne jeg også sagtens se bæltetasken. Jeg tror, vi er den, vi skal sy op i. I denne her vilde. God. Slangeskin her i brune, orange og petrolfarver. Det er en, vi har fra Italien, og det er en, jeg kan aldrig sige det navn rigtigt, Balenciaga. Balenciaga, jeg kan ikke sige det. Men det er dyrt og dejligt. Og det er også sådan en læderoverflade, der ligner slangeskin. Må jeg lige bede om navnet på den, for den har jeg ikke fået med herhen. Den hedder Desert Reptile. Og prøv at lige se den her med de her, bum, det skal herned, seje lynlåse. De her lynlåse vil jeg lige vise jer. Jeg synes, man står tit med udfordringen med at finde en lynlås, der passer til sit projekt og passer til farven. De her tre metalliske lynlåse, vi har dem i korte her, og vi har dem også i delbare lange. Altså, de kan næsten gå ind i samtlige farver, vi har problemer med. Så fanger vi lige en af de her lynlåse, og så passer de ind. Sådan lidt metallisk, uden at være for meget. Og så skal der selvfølgelig gjordbånd på bæltetasken. Og vi har alt grejet til hængsler, karabinhager og så videre. Det er noget, vi er ved at få bygget op på hjemmesiden. Det er ikke komplet endnu, men der kommer simpelthen en serie, så vi kan klare alle dimsedutter i alle ædelmetaller i anførselstegn. Det her er for øvrigt en upcoming video på den lille taske her. Kommer en nærmeste fremtid. Ja. Sidste mønster i bladet, det er Luca. Og Luca, som jeg sagde, da vi startede, er forsidemodellen og hende, der slutter af. Og det er simpelthen en badedragt. Og det er en badedragt med one shoulder, det vil sige, så der er én strop. Den er også udvidet med den flotte flæse på. Og ellers helt enkel facon i selve trussen i badedragten. Jeg har været ude og spekulere i det der med én strop, og om det er noget for mig. Og så tænkte jeg, kan man egentlig ikke bare lægge den til fold, og så lave med to stropper, og så lige ringe den lidt. Det skal måske prøves af. Det kunne godt tænkes, at det kunne lade sig gøre at lave den med en strop til hver skulder. Det, som Luca er syg i, det er de her badedragtstoffer. Og
Vi har badedragtstoffer, det vi har haft længe i den klassiske, sådan let blanke udgave. Her er det sådan en mere mat udgave. En rigtig fin lycra. Og der er masser af elastik i. Men ikke så skinnende blank som de tidligere badedragtstoffer, vi kender. Her er i en flot mosgrøn. Og så også i denne her super flot hobbyrøde farve. Og jeg bragte lige denne her med ned, fordi den går faktisk rigtig godt ind. Hvis man gerne vil have en badedragt, der kamuflerer lidt meget, så skal den måske ikke være ens farve. Så kan det være, at den skal være mønstret. Og det kunne være de striber her. Det er også sådan en meget elastisk jersey, som kan bruges til badetøj og bikinier. Husk, når I syr badetøj, så skal der noget elastik ind i kanterne. Og det kunne være det her engleelastik. Engleelastik er den her helt tynde gummielastik, som er meget elastisk og ikke mister elasticitet. Prøv igen. Det kan jeg ikke sige. Den bliver ikke mindre elastisk, når I syr i den. Så selvom man syr med en tristing zigzag hernede i, så bevarer den elasticiteten. Yes. Det hedder engleelastik. Så blev der spurgt til, om de her badedragtstoffer, de kan bruges til trusser. Ja, det er, der bliver spurgt, om de kan bruges til trusserstofferne, og det kan de i hvert fald. Altså man skal jo have det i mente, det er ren kunststof, polyester og lycra. Men det er mange typer trusser, der bliver lavet i den her type stof. Og vi har haft flere, der har gået i gang med dem, og hvor vi blev enige om, at man brugte simpelthen det samme som for. Hvis man vil have et stykke af trussen foret, så bruger man det samme stof. Jeg synes lige, I skal se, at jeg lige vil lave nogle prøvesømme. Jeg havde drømt om, at jeg havde nået at sy badedragten, men det kunne jeg ikke nå. Lone, har du mod på at prøve at ja, komme hen til mig? Fordi der er jo nogle forbehold at tage, når vi syr de her jersey-stoffer. Og det er for eksempel vandet af sømmen. Nu er jeg heldig at have en overlocker her. Og hvis ikke du har det, så er det med at ønske dig en, hvis du gerne vil sy undertøj. Jeg har valgt den søm, hvor konverteren er slået til. På langt de fleste overlocker, der har man en konverter, der sidder her på overgriberen. Og den slår man til, så der ikke er nogen tråd i den her 1, 2, nummer 3 tråd. Den er simpelthen tom. Så det er kun undergriberen, der er trådet. Og så har jeg trådet med seroflok-tråd. Det er den her lidt elastiske tråd. En filamenttråd, som er god til jersey-stofferne. Her har jeg trådet alle trådene med seroflok. Og så har jeg superstretch-nålen i. Den sorte superstretch-nål i en 75'er. Og så får vi altså en søm, som er elastisk. Nu larmer det lidt. Det er ligesom, når de blender i Godmorgen Danmark. Der er sket et eller andet. Der sprang en tråd. Vi laver lige, vi snyder lige. Det er ligesom tv-køkkenet. Se, her kommer der en fin, meget elastisk, trætrådet overlock. Og den elasticitet, jeg har, den hjælper tråden med. Altså den følger med. Der er ikke noget, der hæmmer i sømmen her. Tråden følger med. Så jeg har to nåle, og så har vi undergriberen, der ligger på begge sider af stoffet her. Og den er fin, selvom jeg har her en skrigepink i sømmen. Når jeg trækker sømmen ud, så er det meget begrænset, hvad jeg kan se. Og jeg vil sige til jer, at jeg lavede denne her prøve. Og jeg lavede først den her. Jeg skulle lige have det her seroflok-tråd i, og så tog jeg overlockeren, som den stod, og tænkte, nu skal jeg lige sy den der søm. Og det gik jo meget godt, synes jeg. Indtil at jeg kom i tanke om, at jeg havde jo ikke skiftet nål. Og så er det jo altså, at vi får det her. Jeg tror, I alle sammen støder på det indimellem. Og hvorfor er det, at mine overlockere ikke vil sy ordentligt, når jeg syr i det stof? Og forskellen på de her to sømme, det er udelukkende de her stretch nåle, jeg har sat i. Super stretch nålen, den sorte, den gør hele forskellen i, at jeg ikke taber sting. Så super stretch nål,
ser floktrådet, og så eventuelt en søm, hvor konverteren er på, så får man en mega elastisk søm til de her meget strækbare sømme. Og så har overlocklæreren, hun har lige set, hvad det var, og det er jo derfor, man lige laver det kan jeg da godt se. En prøve, når man har haft sin maskine til at sætte stå væk. Da jeg lige løftede maskinen op, så kom tråden her ned under, og det jo gør jo, at den ikke overhovedet kan trække tråden, og det gør selvfølgelig, at så springer tråden. Var det ikke dejligt at se, at det også kunne ske for mig? Så. Men husk altid det med nålene, og jeg kan godt forstå, at I synes, at det kan være svært. Så ind og se vores nålevideo, der er der masser af gode tips til, hvilke nåle I skal bruge til hvilket stof. Vi prøver så vidt det er muligt, når vi lægger op online og får lagt det ind som en relateret vare. Så når I kigger på et stykke stof, så kan I lige rulle ned i bunden, så har vi lagt den nål op, der er anbefalet til stoffet. Ja, så har vi kigget på knapper, og vi har kigget... så har vi også syet en hat. Det her er Bruno. Og jeg har bestemt ikke hattehovedet. Nu behøver I ikke at sige noget med smagsdommere derude. Det behøver I ikke at sige. Men bucket hat, bøllehat, tag en spand på hovedet, eller hvad det nu er, det hedder. Den er i hvert fald populær i modebilledet. Og den er syet efter et fibermood mønster, der hedder Bruno. Det er ikke et mønster, der har været i nogle af bladene. Det er simpelthen ikke, de har liggende inde på deres hjemmeside. Man går ind på siden, og så søger man på Bruno, og så kommer den her frem. Og så putter man x antal mønter ind i deres kasseapparat. Og jeg kan ikke huske det. 7 euro eller 5 euro. 5 euro, eller 5 euro er det. Og så får man en pdf-fil ind på sin mail, og så kan man printe mønstret ud på A4-ark. Og sådan fungerer verden i dag, og det skal vi vende os til mere og mere. Og så har vi lavet en video, hvor vi syr denne her bucket hat. Den kan vendes her i noget jeans. Og jeg siger jer, det er herrer, det er damer, det er store og det er små, der bruger bucket hat. Den kan laves i et utal af stoffer og vandtæt og patchwork og liberty. Fløjl, you name it. Alle muligheder er der med denne her. Se videoen, den er meget sjov og syg. Og det er det hele taget, det vi skal også vende os til. Vi oplever nu, at vi har modeller hængende herinde. Og bladene, de forsvinder hurtigt. Det er ikke ret tit, vi kan genbestille bladene nu. Og så kan vi ikke supportere mønstret på den model ved hjælp af et blad. Og så må vi henvise til, at man går på Fiverwoods side. For eksempel en af mine yndlingsbukser er dem, der hedder Betty fra nummer 16. Jamen, vi har ikke bladet mere. Og så kan man altså gå ind på Fiverwoods hjemmeside og downloade mønstret for et beløb. Ja, hov, jeg skal også slå et slag for, at vi jo har udsalg. Når I kigger på vores tilbudsvare, så er der fyldt rigtig godt op. At stoffer til 20% rabat og 50% rabat. Faktisk en hel del af de tidligere Fibermood stoffer ligger også med rabat på. Og det kunne være sådan en som denne her flotte bomuldssatin. Den har været i en nederdel i tidligere blad med 50% rabat. Det kunne være super lækker hør. Der er en hel del af vores hør, vi har sat ned. Stribet, mønstret og ensfarvet i de her italienske hør. Og her var en mere italiener i nogle fantastiske flotte print. Der er alt muligt under vores udsalgsvarer. I skal gå ind under tilbud og metervare, så ligger de dernede af. I skal være obs på, at det er jo ofte stoffer, hvor vi ikke har super mange meter af. Så bestiller man 15 meter, så er der ikke særlig stor chance for, at vi kan. Men så giver vi hurtigt besked om, hvad vi har, og vi finder ud af at løse det på en måde, så man kan få noget ud af stoffet. Vi kunne aldrig drømme om bare at sende noget afsted med en mindre mængde. Vi tager altid kontakt til jer. Jeg kom lige til at se de her serfloktråde. De stod herovre. Det er dem her, jeg snakker om til badedragtstoffet. Det er også dem, jeg bruger, når jeg syr med tvillingenål i undertråden. Ser flok eller bulkilok, de er i flerfarvet og i ensfarvet. Og så har vi lige gået igennem en mega varm måned. Juni slog jo alle rekorder. Og det kan faktisk godt være en udfordring for jeres symaskiner, at de
ligesom mig, bliver tør. Så husk at smøre jeres maskiner ekstra godt i de her tider med sådan god varme, der kan olien sætte sig. Vi har fået den her olie, pipette eller pincet. Det er simpelthen en kanyle, som man trykker olien ud af, og det vil sige, at der er en lang kanyle ligesom på en sprøjte. Og der kan man altså komme rigtig godt ind de rigtige steder for at trykke olien ud. Så det er en endnu bedre måde at få smurt sine maskiner med denne her oliepind. Ved du, hvad den også kan bruges til? Den kan også bruges til døren, der knirker. Det er nemlig rigtigt. Sten, han har nemlig faldet meget i går. Og det er også nu med den her tørke, at hvis I har dørene, de begynder at knirke hjemme i huset, så er det her også super godt til hængslerne og barbermaskinerne. Eller hvis I har en flyvemaskine. Det tror jeg ikke. Men syrefri olie kan bruges rigtig mange steder. Ja. Nej, jeg glemte lige at fortælle om med seroflok-tråden i optik. Seroflok-tråden er god at sy med, men den er meget irriterende, når den skal ind i nålen. Fordi den jo er sådan en filamenttråd, der flosser helt vildt. Så hvis ikke I har nåletråde på jeres overlocker eller symaskine, så er der jo denne her fantastiske lille redskab, som er en lille nåletråder, der skubber nålen igennem nåleøjet. Og den kan bruges på alle symaskiner og alle overlocker. Der er en video, der viser, hvordan I gør det. Hvis jeg finder den video, så får du den her i stedet for. Hvad skal jeg? Ja. Nå ja. Nu er jeg i gang med yogaen, kunne I godt se det. Det her, jeg lige får stukket i hånden, det er en ny kvalitet, vi har fået, som er en dobbelt gauze, altså to lag stof. Denne her har så hørstruktur, og det er kun strukturen, fordi det er ren bomuld. Kan I se det? Den har de der lidt tykke og tynde tråde i vævningen, som ligner en hør. Og så er den altså i to lag. Men denne her bobler ikke, eller krabber ikke, som når vi så de her dobbelt gauze fra Fiberhood. Den forbliver glat. Den er brugt til... Har du navnene på den, Lone? Lige om et øjeblik, så har jeg. Det er den, vi har brugt at sy de her herreshorts, som jeg har syet efter Simplicity-mønster. Og de her, de er vasket, så den krabber altså ikke mere end det, og giver altså nogle lækre, bløde bukser til shorts. Ser mange hørbukser til herre, og det her er så et bud på det, hvor det jo så altså ikke er hør, men hør look. Ja. Så kom der et spørgsmål, om man må bruge seroflok til overtråd i symaskinen. Ja, spørgsmålet går på, om man må bruge seroflok som overtråd i symaskinen. Det må du gerne. Den kan sagtens køre i symaskinen som både over- og undertråd. Ja, jeg bruger den ofte som undertråd, hvis jeg syr med tvillingenål. Og der har jeg egentlig ikke seroflokken i begge tvillingenålen. Der har jeg en almindelig sytråd i tvillingenålen og sådan her som undertråd. Men den kan også bruges i en almindelig nål i overtråd. Hvis man lige hænger på et øjeblik, så kommer lige en prøve, hvor I kan se, hvordan det ser ud, når man syr med seroflok i overtråden også. Og så kan jeg lige lave et slag, for jeg elsker her i sommerferien, at I kommer forbi og besøger os. Godt nok ved at være varmt herinde. Men det er så dejligt, når I lige slår vejen ind forbi afkørsel 52. Bare sig til manden, I skal ind og låne toilet, hvis det er, han ikke er så nem at lukke med. Så må I i hvert fald gerne komme ind til os og låne toilettet. Afkørsel 52 på motorvejen, og så lige 5 minutter efter, så er der en kæmpe parkeringsplads, I kan holde lige over for butikken. Vi føler os faktisk lidt som en turistattraktion, fordi der kommer rigtig mange besøg hen over sommeren, og det er så dejligt at se jer. Og I må gerne hive telefonerne frem og prale og vise billeder af, hvad det er, I har syet af nogle ting, I har købt her. Det er skønt for os at følge med i og se. Dem kan I også lægge ind på Stof & Sy Skanderborg, hashtag foran, så vi også kan se dem den vej igennem. Men kommer I til Skanderborg, så har I muligheden for at se en fin udstilling med Uffe Frank. Uffe Frank er designer, og han har for eksempel designet Marys, kronprinsesse Marys brudekjole. Der er en udstilling på vores museum her i Skanderborg, som ligger ved Banegården, med hans spændende kapper.
Så det var lige et ekstra besøg værd til Skanderborg. Det er en gratis udstilling, og den er her resten af året. Og den er skøn for os kreative mennesker at se på. Jeg kunne ikke lige finde den med syning, men der var et smukt udvalg i det der bulkilok, og så er der en her, hvor det er neon. Ja, samme, der kom lige lidt udtryk fra Seaflock-tråden, eller bulkilok-tråden. Ja, her i en cover stitch. Og her har vi en neon udgave af Seaflock-tråden, så den kan sagtens bruges til mønstersømme, sjov og ballade og en praktisk god elastisk tråd. Så tror jeg altså snart, at 8 timers reglen den siger, at vi skal sige, at det er ved at være nok for i dag. Så er der flere spørgsmål, så er det 3, 2, 1 snart ved at være. Og ellers så håber jeg, at I nyder den danske sommer, og også nyder de der byer, der kommer og går. Fordi så er det jo der, symaskinen den kalder. Der er ikke... Nej, der kommer en masse dejlige hjerter. Ej, hvor er det skønt. Tusind tak for jeres samvær, og kig forbi, ring, spørg, køb. Husk der rabat på tråden, hvis I køber inden på søndag, hvis I lige skriver det der i notatfeltet. Vi ses. God sommer.